Hej og velkommen til Skjult Kamera. Jeg skal ind og overhøre en diskussion, fordi at altså, de ved faktisk, det vigtige er i 2019. De tror faktisk, de er i det gamle Grækenland. Så der er kæmpe diskussion i forhold til antikerne, som måske skal stenes. Og der har været en stor diskussion og skænderi. Det vil jeg gå ind og overhøre nu. Hej. Hvordan har du det med Kreons beslutning? Jamen altså, jeg synes, det er helt ude i hampen, at Kreon, min egen far, har besluttet, at jeg ikke kan ægte mig med den kvinde, som jeg egentlig ser som værende perfekt og passer lige til mig. Det, at jeg også skal straffes for, at hun har begået en forbrydelse, som ikke engang er ondt ment. Altså, hun vil bare ære sin egen familie, og så er jeg nødt til at tilsidesætte min egen behov for at ære min far. Det synes jeg faktisk slet ikke er retfærdigt. Og Kreon, synes du, at din søn er en god søn? Altså, han udfordrer mig lidt ved at sige, altså, en god søn, det er jo en, som er en lydig hjælp, og som er med til at bekæmpe sine fjender, og for at ære sine venner. Og det har Heimann i hvert fald ikke vist mig i dag, hvor han går imod mig. Men Kreon, hvad er egentlig dit syn på kvinder, siden du bare slagter kvinder, når de er ulydige overfor dig? Jamen altså, kvinder, de er rigtig giftige, når de går imod en som slange. Så det eneste, de kvinder, de skal kunne gøre, det er at skulle begære sin mand. Ja. Og Kreon, hvad er egentlig din holdning til ledens dag? Jamen, min holdning til at skulle ledens dag, det er, at alle i staten Theben skal adlyde kongen, som er mig. Og det indebærer selvfølgelig en vis respekt over for mig, og at der ikke befinder sig slanger i det bur, som man selv har været med til at bygge. Ja. Men Heimann, hvordan forsøger du at få Kreon til at skifte mening? Jamen, for det første synes jeg egentlig, at han skal høre på sit eget folk, og høre, hvad andre mener, altså andres argumenter for de beslutninger, han tager sig. Altså, jeg synes simpelthen, det er ikke retfærdigt, at enhver skal straffes, bare fordi de er lidt ulydige. Altså, det er jo ikke fordi, at vi alle sammen er undersøtter, der bare skal gøre lige, hvad kongen befaler. Jeg synes, man skal være lidt mere retfærdig og lytte til andre, og ikke bare være så, jamen, diktatoragtig. Ja. Og Kreon, i det her skænderi, hvilke argumenter bruger du? Jamen, hvis I ikke selv kan høre det, så er det her jo et tydeligt eksempel på mytteri blandt befolkningen. Og jeg har jo ret, fordi at jeg er den ældste, og dermed også den